Fører den op. Helt fri ind til deres store center her. Rick Searles, der ligger de første 2 point. På mandag om at Trumper. Stort skud af Searles. så heldigvis så Ja, Searles igen i et godt samarbejde med Worcester. Udløser 2 point. Harris med speed. Og igen ind til Searles. Ja, ham skal de se at få fat i. ja, jeg synes faktisk, det har været... Searles gik langt ud for at sætte screening, og det prøver han så at udnytte bagom der. Jean Baptiste, og så er han på spil igen. Rick Searles. Og så er han altså rundet. Worcester. Searles. Helt fri motorvej, han kan løbe på der. Ja, det er fremragende set af Searles, at han mærker. Karpe. God aflevering. Det er stærkt udnyttet af Searles. Og det er altså noget af en del for Svendborg-mandskabet, hvis de skal undvære ham. Her, Rick Searles med aftens første point. Fortsætter matchmålet, vi får det ikke. Du havde sådan lidt forgis til, at det kan blive en højscorende. Ja, jeg er sikker på, at vi ikke ser noget, der er lige så lavt som kamp 2. Det der også virkelig kan få sat point på tavlen, når det lige tager ham. Men det kan ham her også. Det skal jeg love for.